Velkommen til Nordsidesbloggen. Jeg har valgt at lave en blog om mig selv, og hvad jeg går og laver, og mobning, og jamen, hvad jeg unge mennesker egentlig har shared nogle dage. Altså. Og så har jeg så fået delt nogle spørgsmål for 7 dage siden, der satte jeg en statusopdatering ind på min Facebook, om at jeg ville til at lave blogs, eller videoer og film til YouTube. Og så spurgte jeg så folk, om de ikke lige ville stille mig nogle spørgsmål, så det ikke sådan var plat den første. Det var der ikke mange, der gjorde og sådan noget, og så sendte jeg den videre, så de kunne sende den videre til nogen, og sådan, så det bliver sådan lidt mere ud af det. Men det bare bliver sådan mig, kun mig. Det bliver det jo alligevel lige den første. Nå, men Kenny han spørger, hvor længe har vi kendt hinanden? 3 eller 4 eller 5 år. Det vil nok være hinanden 3 og 4, tror jeg. Det er godt bedst, men 3 og 4. Så spørger Simon S. Hvad synes du om mig? Det ved jeg ikke. Det ved jeg virkelig ikke, hvad jeg sige. Nu kender jeg ham ikke så rigtigt, så det ved jeg sgu ikke. Jeg synes, han er en tøjstil. Men jeg kan se på billederne, der har en okay tøjstil. Det er ikke lige min smag, men den er okay nok. Så skal jeg bedømme hans udseende fra 1 til 10. Det er nok en 6-7 stykker der omkring, vil jeg tro. Så Rasmus R. Det er så en god, rigtig god kammerat. Han spørger så, hvad jeg synes om ham. Altså, jeg synes, han er sød og okay og flink. Og, altså, en kammerat, jeg ikke vil undvære i hvert fald. For noget andet. Så René, eller sådan noget. Ja, det ved jeg ikke, hvad der står. Jeg er ikke så god til at læse. Men jeg gør det så godt, jeg kan. Hvad er din holdning til dansk udenrigsminister, eller hvad der står? Det ved jeg ikke, for jeg interesserer mig ikke for Folketinget og det. Altså, for lov og alt det der. Jeg skal heller aldrig stemme, altså. Det er jeg ikke god til. Jeg ser det ikke engang i fjernsyn, så det er sådan lidt plat. Det synes jeg, det er. Winnie P. Hvad synes du om mig? Jeg er en god veninde. Winnie, hun er nok en af mine bedste veninder, så jeg synes, altså hvad jeg synes om hende, det altså, hun er sød og dejlig og rar at være sammen med. Jeg vil ikke bytte hende ud. Hende vil jeg heller ikke bytte ud. Ej, må jeg undskylde. Så spørger William. Hej søde, hvad synes du om mig? Er jeg god ven? Ja, Willy, han er en rigtig god ven. Altså, hvad jeg synes om ham, det... Han kan altid få et smil fra mig. Altså, han er en god pis, eller en pissegod kammerat. Jakob M. Hvad synes du om mig? Det ved jeg ikke egentlig, altså. Du er sød nok, tror jeg. Dennis S. Hvad synes du om mig? Jamen, du er også god nok. Du spørger Billy igen. Hvad synes du om den nye skattereform? Det ved jeg ikke, fordi jeg ved ikke, hvad der er. Jeg ved virkelig ikke, hvad der er. Så det kan jeg ikke svare på. Så Michael K. Hvad er din holdning til, at man ikke må ryge de fleste steder nu til dags? Det er totalt fucked up. Undskyld, jeg siger det, men det er totalt fucked up. Jeg er selv ryger, og jeg synes, det er mega nederne, at man ikke må ryge nogen steder nu til dags. Altså, jeg kan godt forstå små børn og sådan noget, det skal man ikke stå og ryge ved. Det skal man virkelig ikke. Men jeg synes godt, de kunne lave et rygerum på et værtshus, hvor man må gå hen og ryge, og så i stedet for, at man skal hele vejen udenfor sådan her om vinteren, når det er pissekoldt. Altså, det er dårligt. Virkelig dårligt. Jakob R. Hvad synes du om X-Factor år 2013? Det ved jeg ikke, for jeg ser det ikke. Jeg har ikke set det i år. Men jeg har set alle de andre år, men jeg har ikke set det i år. Og hvad jeg så synes om Åbæks bunderøv. Jeg elsker bunderøv, altså. Nu er jeg selv gået på Åbæk, så det er derfor, Jakob han kender mig. Men selvfølgelig er han en bunderøv. Det er han da. Og jeg synes, det er mega fedt, at han tør at vise det. Jeg tør sgu ikke. Så skriver Michael K. igen. Hvad er din største drøm? Hvad min største drøm er? Det er nok at blive autolakeret. Det er nok min største drøm. Hvor vil du tage hen? Eller hvis du kunne tage et sted hen, hvor ville du så tage hen? Jeg er nok til at tage til Marokko. Det er nok det sted, eller Island. Det er nok de steder, jeg helst vil tage hen, hvis jeg skulle tage nogle steder hen, tror jeg. Karina Nielsen. Hvor glad er du for mig, og hvor glad er du for at være sammen med mig, skat? Jeg er rigtig glad for at være sammen med Karina. Hun er en rigtig god en, altså. Jeg elsker hende overalt på jorden.
Og hvor meget elsker du mig, spørger hun så. Jamen, jeg elsker hende over alt på jorden. Jeg vil ikke undvære hende for nogen. Hun er nok den bedste, jeg har været sammen med af nogen. Så skriver Oliver A. Hvornår skal vi være sammen? Og hvad synes du om mig? Og hvad kan du lide ved en fyr? Hvad jeg synes om dig, Oliver? Det er... Du er skøn at skrive med. Jeg vil ikke kunne finde andre, som jeg vil skrive de samme ting med, som jeg skriver med dig om. Det vil jeg virkelig ikke kunne. Og hvornår vi skal være sammen? Det ved jeg ikke. Skriv det i chatten, så kan vi finde ud af det. Og hvad jeg ser ved en fyr? Det er min fyr, altså hvis jeg skal have nogen kæreste nu. Skal jeg sgu ikke lige have en fyr som kæreste lige pt. Men hvad jeg synes om det, eller hvad jeg synes om, hvad jeg kan lide ved en fyr, det er nok, at han skal have nogle gode øjne. Man skal virkelig kunne se, at han mener det, han siger. Og så skal han have et sødt smil. Og så skal han være sig selv. Have en god krop, altså være sig selv. Og ikke være sådan en bums, der ikke har nogen venner. Så skriver Kasper P. Hvornår synes du, vi skal ses? Du kommer bare. Jeg har sagt, mit hjem er åben for dig. Og hvad synes du om mig? Jamen, du er sød og dejlig og... Ja, dejlig at skrive mig. Hvad kan du bedst lide ved en fyr? Hvad jeg bedst kan lide ved en fyr? Det er, at han ikke har skæg. Jeg er overhovedet ikke lide fyr med skæg. Det er virkelig klamt. Eller noget hår på kroppen. Helst uden. Så det bedste ved en fyr, det er nok hans øjne og hans smil. Jeg tror. Hvad for en kage kan du bedst lide? Hvad for en kage jeg godt kan bedst lide? Det ved jeg sgu ikke, altså. Det er nok lavkage, tror jeg. Mors hjemmelavet lavkage. Nok den bedste. Den bedste. Så spørger Lasse Thomsen, hvor mange har du været sammen med? Jamen, hvis jeg skal forstå den, som han skriver, så er det, hvor mange kærester jeg har været sammen med, eller piger. Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke sådan lige et tal på, hvor mange jeg har været sammen med. Men jeg vil da tro 10 eller sådan noget. 10 eller 12 stykker omkring. Så spørger Maria, hvor gammel er du? Jeg er 17, jeg bliver snart 18 her den 3. marts. Ja, det var det. Så spørger Dennis Nielsen. Jeg kan spørge nogen. Hvad skriver han? Dennis Nielsen. Hvad kan du bedst lide ved dig selv? Bedst kan lide ved mig selv, det er mine øjne. Det er nok det bedste ved mig selv, synes jeg. Og så mit smil kan jeg bedst lide. Mine øjne og mit smil. Det gør meget op i. Så spørger Pia. Går du meget ud af dig selv til hverdag? Ja, det gør jeg. Jeg går rigtig meget ud af mig selv. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre uden min foundation, min mascara, min lipgloss, alt min makeup. Men okay, jeg er også en pige. Altså glatte jern, det vil jeg heller ikke undvære, men følelser kan jeg godt undvære. Jeg lader det bare lufte. Nu har jeg lige været i bad her i morges, så det er sådan totalt lufttørret. Jeg er ikke lige glattet det. Og så spørger Dennis Gregersen. Hvad er det bedste, du kan, hvis du ikke skal være maler? Så er det nok stil. Altså, jeg har min egen stil. Så det. Men det var sådan lige det sådan spørgsmål, jeg havde fået af det. Og så, hvis I vil vide mere om mig, eller sådan noget, så synes jeg lige, I skal linke hernede under. Eller synes godt om, eller hvad man siger dernede under. Og hvis I synes, jeg skal lave flere videoer og sådan noget, så synes jeg også lige, I skal linke, fordi så ved jeg, hvis jeg skal. Altså, lave flere videoer. Jeg ved i hvert fald, at jeg laver en om min make-up'erne. For det har jeg mange veninder, der har spurgt mig, om jeg ikke godt ville, fordi de vil gerne se, hvordan jeg lægger min make-up og sådan noget. Men det gør jeg her senere. I næste uge, tror jeg. Eller sådan noget, der omkring næste weekend eller sådan noget. Hvornår jeg lige har tid til det. Og så lægger jeg en video ind om det, hvad jeg laver sådan til hverdag. Sådan, hvad jeg laver til hverdag. Det er det. Men
hej med jer, og at, tak fordi I gad at være med, og ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, men jeg er i hvert fald glad for, at I gad at stå med her i min blog. Og så link lige nedenunder og skriv kommentarer, og hvad I synes, jeg skal lave af videoer af det. Det vil i hvert fald være dejligt, men hej hej!